Jeg synes, man er en god radiovært, hvis man har humor. Og skal man have en lækker stemme. Om 20 minutter skal vi ind og snakke med en radiovært inde på ABC. Vi skal snakke med Drastrup, og vi alle sammen glæder os rigtig meget. Hvorfor valgte du at blive radiovært? Jeg er inde i fjernsyn, Martin. Prøv at se, jeg er inde i... Vil du være med i fjernsyn? Nej, det vil jeg ikke. Nej, nej. Så tager jeg bare billedet for dig. Ja, det er cool. Ja, der må godt være lidt støj. Hej, klasse om virksomhed. Vi sidder uden kantine, så derfor kan det godt støje lidt. Og det må det gerne, fordi det er en produktiv arbejdsplads, hvor der er mange mennesker, som skal have meget kaffe, meget tid. Og også dem over på Alfa, de skal også meget tid have mad og kaffe. Så, men du havde et spørgsmål, det skal vi dæme høre noget mere om, for det er spændende. Hvorfor valgte du at blive radiolært? Hvorfor valgte jeg at blive radiolært? Det gjorde jeg, fordi at, jeg ikke kunne finde andet at lave. Så en dag, så... det er godt, Poul. Ja, det... Ej, så en dag, så kom jeg til at tænke på, jeg har altid godt kunne lide at underholde andre mennesker. Jeg har altid godt kunne lide at lave fiserblade. Og en dag, så var der en, der sagde, hvorfor er det, du ikke lige søger ind? Prøv at lave radio, måske. Og så tænkte jeg, jo, det kunne jeg da godt prøve. Og så søgte jeg ind og lavede radio, så lavede frivillig radio. Altså noget, hvor man kommer om aftenen uden løn, uden noget som helst. Og bare hyggede sig. Og det blev til mere og mere. Og til sidst, jamen, så endte det faktisk med, at jeg blev spurgt, om jeg ikke ville ansættes og lave radio som erhverv. Og det var sådan, jeg kom ind på det. Så det var egentlig bare lysten til at kunne underholde og underholde andre mennesker. Og det blev, så blev radiomediet, det er jo lidt et tilfælde. Okay. Skal man have en uddannelse for at blive radiovært? Det skal man faktisk ikke. Det allerbedste med mit job, det er selvfølgelig, at jeg er i et miljø, som er kreativt. Og selvfølgelig også alle mine kolleger. Det skal også med. Jeg arbejder 25 timer om ugen. Hvad der har været det bedste, det er svært at sige. Altså, jeg har engang siddet på bagsædet af en ministerbil. Det synes jeg var ret fedt. Det var så Søren Pinds ministerbil, det var sådan lidt nederen. Men og så har jeg også fået lov til at opleve en X-faktor finale og opleve, hvordan den opleves fra pressens synspunkt, og hvordan at pressen dækker sådan et arrangement. Det synes jeg også var en ret stor oplevelse. Så har jeg fået lov til at stå på scenen foran 12.000 mennesker og Team Åndssvagt, og få dem til at klappe i takt til ABC Beach Party. Hvordan får I de kendte ind i studiet? Altså, det gør vi primært med, at vi lægger en masse kage, og så siger vi, prøv at komme der græs kage, og så når de så går hen, så har vi sådan en stor høtyv, som vi javrer dem ind. Ej, jeg forstår godt, hvad du mener. Det er sådan, at de fleste, de kommer faktisk til os. Er der fordele og ulemper, og hvis jeg vil det? Ja, der er fordele og ulemper. Der er nogle rigtig gode fordele. Ved ulemper, der er der en stor ulempe. Ja. Og det er jo ingenting i forhold til, hvis man bare ser på dem, der er kendt i Danmark. Altså, hvis jeg kører 50 km ude for byskiltet eller ude for vores senderområde, der er ikke en kæft, der kender mig, og det er rigtig, rigtig dejligt. Men det er sådan lidt svært at forholde sig til, og dejligt også nogle gange, at man står et sted i byen, eller man er et eksempel, jeg er ude at bowl, og så kommer den hen og siger, kraft, det er med pis, er hammerende sjovt, det du sagde i går. Og så stod jeg sådan og siger, hvad fanden sagde jeg i går, og hvad har jeg sagt til ham i går? Skal man have en uddannelse for at blive radiovært? Det skal man i og for sig ikke. Så er der telefon. Der er nogen, der må dø. Jeg synes, man er en god radio. Om 20 minutter skal vi hen og starte.